Det fænomen, de nu skal se, er kun kendt af en meget begrænset offentlighed, hvor eksperter har fastslået de to mænds identitet som ingen ringere end The Overlords, som nu er på vej ind i deres intergalaktiske univers. De er tilsyneladende helt rolige og viser ingen tegn på frygt eller nervøsitet for det, der skal komme. Vi ser dem nu falde i en dyb trance, og i de næste 29 minutter får de som seere en enestående historisk oplevelse, hvor de vil være vidne til et voldsomt udbrud af selvudfoldelse, som ikke tidligere er dokumenteret. We are fear.
Vi har jo den der teori om, at universet er skabt på grund af os. Jeg tror meget, at The Overlord til et eller andet sted bygger bro imellem Sort Sol og Sound of Seduction. Og vi startede som et lille gen, sådan en lille ting, der fløj igennem universet og ventede på, at jorden blev skabt. Og vi prøver at splice det hele sammen og blive til The Overlords. Overlords-genet røg ned i Hekla på Island. Vi er meget sådan ligesom et research team. Og blev forvandlet til en bi. Man sætter sig lidt ud over sig selv og gør nogle ting, der er lidt ud over det sædvanlige. Og en gang i 1987, om sommeren, blev vi stukket af en bi. Vi tabte alt håret, som I kan se. Hvorfor skal man for eksempel altid sidde lodret op og ned? Så blev vi til overlords. Altså All the Naked People er en plade, som vi er meget stolte af. Vores cover, som man kan se lige her omme bagved, den peger at gå med Torben Clausen, så jeg håber også, den går den her gang. Vi ser her, der er fire mand på. Ja, og I, som I kan se, så kommer der en højfront herop mod, og over den blå nakkebarber herover bliver der sikkert regn. Selve titlen refererer meget til den nøgenhed, som vi ser omkring os i dag. Altså både rent fysisk nøgenhed med, du ved, sex på alles læber og nøgne mennesker osv. Og så også mere spirituel nøgenhed. Både Rune og jeg, vi har nogle personlige forudsætninger for ligesom at gøre det, vi gør. Vi tror på reinkarnation. Gennem alle de reinkarnationer, vi har været igennem, har ligesom ledt op til det her. For at komme i underholdningsindustrien. Og vi synes, det er det største, der er sket for os. Bortset fra det liv, hvor jeg var solkongen. Vi er i gang med at skrive en overlords manual, sådan hedder The Book Light, med madopskrifter. Vi er jo også begge to vegetar. Og sådan der er forklaringen på The Big Bang, og Loch Ness-uhyret, og UFO'er, og andre ting. Det er faktisk, UFO det er meget simpelt. Det er Gud, som står i sit køkken. Ja, det står og faktisk, med tallerkener. Det står faktisk for en uidentificeret flyvende overlord. En naturlig forklaring. Overlordsfilosofien, det er noget med at høre pladen, læs bogen, køb dukken, se filmen. Spis sangeren. Der er lidt John og Ove over det ja, her, det er. Hvis der er nogen, der har lyst til at blive The Overlords, så kan de bare ringe på 32 96 0030 og bede om en optagelsesblanket. Okay, det var det. Så skal I se, når vi går på vandet. Get a hold of your eye. Okay.
to come out and play. And he wants to come out and play. I'll make it rain. I'll make you shine. Come again, and give my mind. I'll take the pain. I'll make you shine. Come again, and give my mind. For the naked people, come and love true. To you. And you cannot turn because I go my way. Here I see your lane and you like our planes. You got to understand there is something else outside the reach of a nominal. Inside it goes so far. It doesn't matter who you are. Outside the reach of a nominal. Inside it goes so far. It doesn't matter who you are. Reach for the moon. Go for the sky. So you wanna make up your own reality.
The plan would want
rocks number one in USA. Jeg tror, man får det fedt, hvis man prøver at bevæge sig lidt ud over de sædvanlige grænser. Altså, fordi den vej, der er udstukket for hver enkelt menneske, er ikke nødvendigvis, du ved, bare at sidde hver søndag foran flimmeren og se kedelige udsendelser fra Dansk Kabel og Tråd. Der er noget ude derude. Så derfor, hvad er det, vi skal sige ligesom i Network? Sluk for fjernsynet! Nu! Jeg kan ikke forstå, hvorfor du siger sådan.